Yes, vi skal bevise cosinusrelationerne, som vi ser lige her. Og cosinusrelationerne, de ser således ud. C'an er lige med A'an plus B'an minus 2 gange A gange B gange cosinus til C. Yes, og for at vi skal kunne bevise dem, så skal vi først have fat i vores skitse, som vi har herovre. Og vi vil gerne udregne den her side, og det bruger vi Pythagoras til, som lyder A'an plus B'an er lige med C'an. Så hvis vi først finder højden i den her, du kan godt se, at det er en vilkårlig trekant, men vi har taget en lodret linje ned i, så nu er det en retvinket trekant. Og så kan man bruge Pythagoras. Hey. Vi starter med at sige, at nu vil vi jo ikke finde hypotenusen, som normalt er C. Så den hedder ikke lige med C'an. Så vi skal omskrive Pythagoras, så vi får, at H'an er lige med hypotenusen minus den anden katete. Den anden katete, ikke? Og det gør vi samme i den anden trekant, den anden retvinklede trekant, at H'an er lige med A i anden, minus X i anden. Og for at få det hele til at passe sammen, så kan vi begge to se, at de begge to er H i anden. Så vi skriver det op, så det hedder C'an minus B minus X i anden, lige med A i anden minus X i anden. Og det sætter vi, så isolerer vi C ved at lægge det her led til på begge sider af linjestregen. Så det lyder, at C i anden er lige med A i anden minus X i anden plus B gange X i anden. Og på grund af regneregler, så kommer vores færdige sætning til at lyde, at C i anden er lige med A i anden minus X i anden plus B i anden plus X i anden minus 2 gange B gange X. Og så det, der er smart, det er, at vi kan tage den her ud, og vi kan tage den her ud, fordi det er det samme. Det kan man bare gøre. Og så for at det her det skal kunne ligne det, vi har heroppe, så bliver vi lige nødt til at tage nogle andre, og bruge noget andet. Så vi går hen til de normale cosinus, bare ren cosinus. Og den lyder, at cosinus til C er lige med x divideret med a, som over i vores, at cosinus til siden C, som er cosinus til h, er lige med den anden katete divideret med a. Yes. Og så omskriver vi den til at hedde x er lige med a gange cosinus til c. Og så får vi i stedet for den sætning, der kommer herop, c i anden er lige med a i anden plus b i anden minus 2b c gange cosinus til vinklen c. Og det er det. Det var forkert, var det ikke det? Så står A, ja. Kan der? Bare skriv A, nu skriv A. Yes, vi skal se på sinusrelationerne. Yes. Og de ser således ud. A over sinus til A er lige med B over sinus til B er lige med C over sinus til C. For at bevise det her skal vi se på en vilkårlig trekant, som vi så har en højde på. Så det er altså to retvinklede trekanter. Ja. Lad os gå i gang. Det vi gør, det er, at vi siger sinus til A er lige med højden divideret med hypotenusen. Så derfor er det sådan. Men da vi gerne vil have højden, omskriver vi bare lige det der, så det siger, at højden er lige med C gange sinus til A. Det samme gør vi så med sinus til C. Det er så højden divideret med hypotenusen igen. Og den omskriver vi ligesom herop, så den hedder højden lige med A gange sinus til C. Da de begge to giver højden,
må de jo være lige hinanden. Så derfor skriver vi den op, så det hedder C gange sinus til A er lige med A gange sinus til C. Sådan der. Det omskriver vi så vi får sinus til A herover. Det vil jeg dividere på begge sider, så det hedder så C er lige med A gange sinus til C over sinus til A. Og for at vi skal få det til at ligne det her oppe, så dividerer vi med C på begge sider, så vi får altså at C over sinus til C er lige med A over sinus til A. Og det var simpelthen sinusrelationen.